Okay. Er så okay. Hej. Jeg tror, jeg har noget lidt. Ui, halvdagen her er ikke tilbage i 2004 fysisk af kone i brysterne. I dag aner hun ikke, hvilken slags silikone, der er blevet brugt, og frygter, som mange andre danske kvinder, at den kan være kræftfremkaldende. Korrespondenterne på TV2, Steffen Jensen og Rasmus Tantholdt har rapporteret fra alverdens krigszoner og naturkatastrofer. I aften sidder de her på den fredelige udvalgsgård for at fortælle om en arbejdsdag, der er alt andet end forudsigelig. En anden, der har været en uforudsigelig livsbane, er Darsani. Han er uddannet pilot, men blev nærmest støj af gaden og spurgt, at han kunne være skuespiller. I dag kender vi ham som Amir fra Miljø